Forbered på det? Ja, selvfølgelig. Gør det. Men nu, du skal sgu da ikke stå og lægge op til ham, når du ved, at jeg godt kan lide ham. Og så er det sådan en ny scene. Grædetog. Jeg går bare hjem og rømme. Du skal kraften ikke stå og provokere. Din fucking luder, du er intet værd. Alle hader dig for groft. Du er så grim, ikke engang din mor og far elsker dig. Bare skyld jer. Jeg er rigtig glad for, at vi bliver venner igen. Det er jeg også. Ja. Men der er altså ikke noget med mig, Kasper. Nå okay, men det er lige ellers bare. Altså lige overhovedet. Hej. Hej. Kan vi snakke sammen? Ja. Det er fordi, at jeg tror, du har misforstået det hele. Det med mig og Nina. I virkeligheden så er mig og Nina bare rigtig gode venner. Jamen, det lignede det bare ikke. Så altså, i virkeligheden, der kan jeg jo rigtig godt lide dig. Jeg kan også rigtig godt lide dig. Jeg har tænkt på,